som hedder Ablara, Comer og Vivir. Og Ablara det er et AR-verbum, Comer er et ER-verbum, og Vivir er et IR-verbum. Og så starter man med at have sit infinitiv, og så finder man stammen, som er uden R, som er enten på verbet, og så fjerner man det, og så i første person sætter man et O på, så bliver det til Ablo. Anden person sætter man AS på, så bliver Ablas, og i tredje person sætter man A på, så bliver det til Ablas. Så i flertal så sætter man AMOS på, så bliver Ablamos. AIS på, i anden person flertal, så bliver Ablais. AN på, i tredje person flertal, så bliver Ablam. Så vores ER-verbum, så gør vi det samme. Vi fjerner vores endelse, og så i første person så sætter vi U på igen. Så Como. Så sætter vi ES på, så vi har et E som et A, så vi ES, og så bliver det Comes. Så har vi E igen, fordi vi stadig er E som et A, og så sætter vi Coma. Så i flertal, så i stedet for at sætte A, så har vi sættet E igen, så hedder EMOS. Comemos, og så Comes og Comen. Så har vi vores IR-verbum, så fjerner man IR igen, og så sætter vi O på, Vivo. Anden person sætter vi ES på, Vivas. Tredje person sætter vi E på, Viva. Og i første person flertal, så sætter vi IMOS på, så Vivimos, og IS på, Vivis, og EN på, så sætter vi Vive.